Et meget enkelt forstørrelsesapparat, som er elektronisk. Der tændes bare lige ved at trykke på den grønne knap her. Og så er det tændt, og der er lys i, sådan så det lyser emnet op. Man kan så holde den hen over det punkt, man gerne vil forstørre. Og har man det svært ved at styre den, kan man lægge den ned i den medfølgende ramme her, og så lægge den hen på her. Så kan man forstørre teksten yderligere, eller formindske den, alt efter behov. Man kan også gøre det, at man skal bruge et telefonnummer for eksempel, så kører man ned på det pågældende telefonnummer og fokuserer på det, og eventuelt forstørrer det lidt. Man tager et billede af telefonnummeret, og den har nu gemt telefonnummeret, så selvom man flytter den fra selve emnet, så kan man stadig læse telefonnummeret og kalde nummeret op. Den er nem at bruge, og man slukker den meget enkelt, når man ikke skal bruge den yderligere, lige på den grønne knap her, og så er den slukket. God fornøjelse.